Hej YouTube, der vil jeg gerne vise, hvordan man laver en netherportal. Okay, for det første, så synes jeg rent faktisk, at vi skulle lave et nyt landskab. Vi kalder det bare for netherportal Warcraft 07. Sådan der. Kreativ. Sådan der. Så begynder vi. Kom nu. Jeg havde altid den, jeg skal bygge træerne. Ja. Bum. Sådan der. Okay. Ja, jeg har... Wow, allerede. I hvert fald, først så skal jeg have noget obsidian. Og så... Obsidian, flint og stål. Klask, det sådan der. Okay, jeg laver lige en lille. Jeg har lavet nogle, som der er meget større. I hvert fald, man laver hul i 4. 1, 2, 3, 4. Så bygger vi den op. Okay, vi laver lige 5 i hvert fald. Man laver 5. 1, 2, så man har space. Ups. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan der. Og så er noget flint og stål. Bam. Vi har en portal. Så prøver jeg lige at gå ind i den. Det skulle meget gerne virke, som den skulle. Så er vi nede på tal. Jeg havde altså den der stemme. Ja, vi har en nederportal her, og så viser det, hvordan man bruger den og sådan noget. Og jeg kan ikke være der længere, fordi det er sådan. Sådan der. Og det er sådan, man bygger en nederportal tutorial. Jamen, jeg håber, I kunne lide videoen, og den er kort og sådan noget, men bare subscribe ned under kommentarer og like videoen, hvis I godt kunne lide den. Hej.